Godmorgen, så er der navneopråb. Daniel. Ja. Ja, navneopråbet er jo ret hurtigt overstået på klassisk filologi. Og selvom der er fordele, så er der julerevy. Og igen i år, så er det dig, der har fået hovedrollen, Daniel, som Odysseus. Kan da også godt blive en smule ensomt. Jeg lærte virkelig mig selv at kende på hytteturen. Som de siger, hvad der sker på hytteturen, det bliver på hytteturen. Jeg fik så ikke læst til mandagens undervisning. Er der nogen, der vil oversætte side 82? Men alt er glemt i fredagsbaren.